har jo været lidt mere i starten med at tykke maden og holde maden. De vil gerne klumpe sig over i den kæbe herover, så skal du ligesom have gjort den ud. Det ændrer sig, når vi har kørt det her med at bruge apparater. Så går det nogenlunde med at styre maden. Når så ikke bruger apparater, så begynder det igen, så kan jeg ikke styre maden herover igen. Målet var, at han skulle kunne gabe over en magnumis, og det kan han i dag. Så hvis vi ikke havde gjort det, så havde han ikke kunne anden åbne munden en halv til en hel centimeter og skulle have haft sondemad.